Var det noget med en mega mandig hoodie, plakat eller t-shirt, så skynd dig ind på dme.youtube/merch. Jeg ved det godt. Du sidder også ude og tænker, el, hvordan er det at være en fugl? Og det ved jeg ikke. Men det har jeg tænkt mig at finde ud af i dag. Fordi vi skal spille Bird Simulator. Nej, det er ikke et Roblox-spil. Det er et fuglesimulator-spil, hvor vi skal finde ud af, hvordan det er at være fugl. Og jeg håber virkelig, det er helt fantastisk. Men igen, jeg ved det ikke. Men vi skal finde ud af det. Så hvis du også synes, det er lidt spændende, og du endelig får at vide, hvordan det er at blive fugl, så kan du give den her video double up på like. Du kan også skrive, hvad dit fuglenavn skulle være lige nede i kommentarfeltet. Mit skulle være fætter fjerde bagdel, tror jeg. Fætter fjerde bagdel. Ja. Mm-hmm. Så det her, det er min fugl. Fætter fjerde bagdel, ikke? Og tanken er, så flyver man rundt her. Jeg er så en krav, ser det ud til. Er det en krav der? Jeg ved det ikke. Så har jeg speed, hvis jeg holder shift ned. Hvis jeg... Kan jeg lige nappe den bold der? Ja, lige prøv at se. Aha. Ned. Kan lige prøve? Jeg har taget bolden. Prøv at se, jeg går med bolden. Åh, nej. Hvad kan jeg så med den bold? Lad os prøve at se. Så har jeg smidt bolden på der. Okay, jeg kan også klatte, mand. Prøv at se. Så klatter jeg lige. Kan jeg ramme ham der? Lad os prøve at se. Rammer vi lige ham der. Lad os se en gang. Hallo? Jeg prøver at klatte dem her, mand. Okay. Men det går sindssygt godt. Nu flyver vi over til ham her, ikke? Kan vi lige prøve at se en gang? Sådan er så fuglelivet. Det vilde... Okay. Så åbenbart, så kan vi klatte, eller vi kan kaste med, hvad der ligner kæmpe store snebolde. Lad os lige se. Den må vi da lige... Vi må da lige teste den her ud. Kan vi spise den der? Press action to eat. Hvad er min action? Se, den havde jeg ikke lige set komme, den her. Hvad kan jeg så? What? Det er det mest mærkelige spil nogensinde, det her. Jamen, vi er nødt til at finde ud af... Der er mere mad hernede. Lad os lige se det en gang. Så jeg er den vilde fugl hernede, ikke? Nu løber jeg lige. Jeg løber som en fræk fugl hernede. Yes. Op her. Kan vi spise den der? Så har vi fået mere liv. Smukt. Kommer en bil derovre. Jeg har tænkt mig klat på den. Sådan der. Smukt glæde, mand. Okay, men... Nu har vi fundet ud af, at vi kan stjæle brød, og vi kan få liv, og der er en basketball, og... men hvordan... Der er nogle coins, vi skal have. Hvordan får vi coins? Det må vi lige prøve at finde ud af. Hvad kan vi herover? Der er et brød, og hvad er der mere? Vi kan tage den der. Det er noget brød, vi kan spise. Hvad er det der? Lad os lige se en gang. Er det en håndgranat? Er det en stor håndgranat, den der? Okay, den må vi da kunne gøre noget skade med. Lad os lige prøve at se en gang. Prøv vi lige at flyve om en gang. Det må vi da kunne lave noget skade med, den her. Skal vi lige prøve at se? 40 coins lige der. Yes! Vi er sindssyge, mand. Så er det der. Vi er bare en totalt vild fugl. Ej, det er det. Hvad var det? Flappede fjerbagdel, vi hedder, eller hvad? Vent, der er en fugl der. Kan vi klappe på den? Noget siger mig, at den fugl ikke vil klattes på. Goddammit. Men vi var flappede fjerbagdel eller sådan noget. Jeg har glemt, hvad jeg hed. Det var mit fuglenavn, jeg har glemt. Det er ikke så godt. Første dag som fugle, så glemmer vi vores fuglenavn. Men det er også lige meget, fordi nu har vi en med mere håndgranat mere. Vi har en håndgranat mere. Det er det vilde fugleliv, det her. Jeg vidste bare, at det var det rigtige liv for mig, det her fugleliv, ikke? Det er lige mig. Fly up spacebar, ikke? Den bil derovre, ikke? Kan vi lige... Skal vi bare se her, hvordan vi gør. Yes. Prøver vi lige at flyve hen her, ikke? Den der bil, ikke? Den har ingen chance. Yes! Det hjælper så overhovedet ikke. Den er... okay. Håndgranater kan man ikke nakke. Man kan ikke nakke den med håndgranater. Hvad sker der? Her troede jeg bare, at vi skulle nyde det vilde fugleliv. Det skulle vi så ikke. Ny håndgranat. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Sådan. Og så flyver vi igen. Prøv at se. Vi må da kunne nakke den bil derovre. Kan det ikke passe, at vi ikke kan nakke den? Skal vi lige prøve igen her? Skal vi lige se. Den er lige der, ikke? What? Okay, der fik jeg den så. Så nu
Okay, lige nu, der virker mine fuglepøller som granater. Det må du lige prøve igen. Sådan, ved du, at der er noget, jeg kan. Så er det med at få mønter, du. Psykopatfugl Nelling Gaming. Prøv at se, jeg er en psykopatfugl. Der er en fugl dernede. Vi fik en anden fugl. Vent. Der er en brandhane der. Lad os lige prøve at se, om vi kan få brandhanen. Og det kunne man ikke. Man kan få den bil der. Lad os se. Sådan, så hvis vi rammer helt rigtigt med de her, så kan vi eksplodere en bil. Sådan du. Hvad med motorcyklerne? Okay, vores fugl er muligvis træt. Den er meget træt. Vores fugl er træt. Okay, så respawner det. Kan vi sidde? Okay, pas lige lidt på. Så er det der mand, den kørte over mig. Sådan. Smukt. Jeg finder mig ikke noget. Jeg er simpelthen bare fuldstændig ligeglad, fordi jeg er en... Kan vi frække flækken herfra? Jeg er en fræk fugl, og fugle er fuldstændig ligeglade. Kan vi flække ham der? Lad os lige prøve at se. Kom så! Vi fik ham. Og nu er vi sultne. Så derfor flyver vi lige over... Vi fløj lige ind i roden. Nej, i roden. Ikke i roden, men i roden. Nej. Kan vi lige respawne, tak? Sådan der. Prøv at se, jeg går og udtænker mig de vilde fugleplaner her. Ramper jeg selv der, eller hvad? Sådan her. Hallo? Sådan. Finder mad, om jeg ikke noget. Hvis der er noget, så er det en fugl, der ikke finder mig noget. Men det er noget med, at vi kan samle nogle forskellige de her coins. Og de coins kan vi så bruge til at købe en ny fugl med. Præcis. Ham her. Det kan også være, at vi kan købe nye baner. Kan vi smadre den derovre? Lad os lige prøve at se. Det vil lige omgang. Nå, det ser ikke sådan noget. God damn it. Nå, vi skal også lige udforske mappet lidt. Lad os se en gang. Det var ikke meget map, der var her, hva'? Det er noget sørgelig tilstand, det her spil. Der er ikke meget content lige nu, hva'? Skal vi lige finde, om vi kan flække den der? Det var ikke helt... Det var ikke helt optimalt, det der. Nu lader vi os lige falde ned her. Det kan man sagtens. Det dør man ikke af. Sådan, du. Og ham her. Der er noget, han vil. Så er det ramme sig ud af den her. Sådan. Gør dem. Lad os prøve at samle 1000 coins. Se, hvad vi kan bruge dem til. Sådan. 725 coins. Jeg tror, det er på tide. Vi stjæler noget mad. Bil. Hallo. Sådan. Flækker bilen. Det er simpelthen for dumt, det her. Men det er sådan, man gør, når man er fugl. Min første dag som fugl, og jeg synes, jeg gør det glimrende. Okay, han går bare fuldstændig mok, ham her, mand. Prøv at se, min fugl går mok. Han står rigtig og brøler og siger, jeg er fuglenes konge. Plettet firebagdel, eller hvad det var, jeg hed. Sådan det er. 820 coins. Smukt. Vi skal have 1000. Er det en politibil, det der? Vi fik politibilen, men vi lavede det også lige livet. Men det er jo det er så, hvad der kan ske sådan en første dag som fugl, ikke? Sådan det er bare. Nu har vi 1035 coins. Lad os prøve at trykke quit. Play. Og så er der noget med en shop her, tror jeg nok. Er det ikke? Det har jeg i hvert fald set, der var. Vi kan også spille online. Lad os prøve det. Jeg ved ikke, om det gør nogen som helst forskel. Det er sådan et lidt specielt spil, det her. Shop. Vi kan købe en Raven. Den har en attack på 20. Hvad har vores? Det er en Pigeon, den der. Okay. Ved du hvad? Vi køber den her. Den koster 1000. Jeg har gjort det, venner. Insufficient funds. What? Så jeg synes, som om det her online play, det er kun der, shoppen er. Det er ikke helt optimalt. Det vil sige, at vi formentlig skal... Kan vi ikke bare trykke quick play her, så vi kommer i gang? Det ser ud som om, hvis vi skal gøre os nogle forhåbninger om at få de coins der... Så skal vi nakke folk i online play, venner. Vi nærmer os 1000 coins igen. Spørgsmålet er, om vi så kan vælge quit, når vi har de 1000, og så gå ud og købe en ny fugl. Så det er jo det, vi ikke kunne før, men der spillede vi godt nok noget, der hedder offline mode. Jeg er meget spændt på, om den kan huske, vi her. Nu har vi 1005 coins. Lad os prøve at trykke quit. Trykker vi shop. Nu har vi 1005 coins. Det vil sige, at vi kan købe en ravn. Item board. Hvordan bruger vi... Nu har vi Raven, ikke? Hvis vi så trykker play, quick play, spiller vi så som Raven. Lad os prøve at se en gang.
Det gør vi ikke. Hvordan kommer vi til at spille som den? Okay, så det er noget med, at der er statuer rundt omkring på mappet. Og så skal vi finde statuen af den fugl, vi har købt. Og så trykke E, så burde vi kunne skifte ud. Det er vist en due, den der. Hov, kan vi det? Der stod. Switch to pigeon. Den har vi ikke. Okay, så det vi skal finde ravnen, som vi har købt. Hvor er den hen? Der er forskellige fugle rundt omkring. Hvad er det for en, vi har hernede? Skal vi lige se en gang? Det ligner... Åh, det er en and. Den har vi ikke. Vi har fundet Fun Dog, venner. Vi har gjort det, venner. Vi har fundet Fun Dog. Jamen altså, Fun Dog, han er også en fin fyr, det må man sige. Jeg tror ikke, at jeg sådan helhjertet kan sige, at det her det er et spil, du bør købe lige nu, fordi der er ikke særlig meget content til det, og det er lidt cray-cray. Men det kan da være, det bliver bedre efterhånden. Jeg vil nok bare lige vente lidt, hvis jeg var dig. Er det Raven, det her? Altså en gang, er det en Raven? Nej, det er en havmåge. Hvad med den derovre? Er det den? Altså en gang, nu skynder vi os over til den her. Er det den? Åh, det er den, vi er. Okay. Så derfor vil vi ikke gerne noget herover. Det er en ørn, den her. Okay, jeg synes også, den var lidt for meget statisk, det kunne være den. Vi tjekkede den her over. Det var en and, ikke? Jeg kan simpelthen ikke finde den der, vi skal bruge. Spørgsmålet, om den kan være oven på et hus, måske. Men, er det den der? Er det den der? Er det mon den der? Sparrow. Oh my god. Hvor er den henne? Jeg må indrømme, at jeg kan virkelig ikke finde ud af, hvor den statue for ravnen skulle være henne. Jeg tror simpelthen ikke, udvikleren har sat den ind, hvilket er totalt kikset, når man tænker over, at vi har givet 1000 mønter for den. Jeg må være helt ærlig og sige, jeg ved ikke, hvor den er. Jeg synes, jeg har været rundt til alle statuer, fløjet rundt, og jeg kan simpelthen ikke finde det sted, hvor den skulle være. Ja. Det synes jeg faktisk er virkelig dårlig stil. Hvem skulle vidste, det er fuglelivet bare så mega nederen. Man bruger alle sine hårdt tjente fuglemønter på at kunne købe en bedre fugl. Og når man så har den, så ser spillet. Nej. Pænt nederen. Kan vi lige prøve at gå ned i gyden her og se, om der skulle være noget? Okay, det kunne den altså ikke lide. Den kunne ikke lide frit fald. Men ved du hvad, jeg kan heller ikke lide at blive snydt som fugl. Det kan jeg altså ikke. Jeg hader at blive snydt som fugl. Hvis nu har vi samlet den her håndgranat op uden at gøre noget. Vi gik bare ind i den, ikke? Gik bare ind i den, ikke? Hvad så? Goddag, champ. Skal vi lige prøve at sige hej? Okay, vi slår os selv ihjel i stedet for. Eller også bliver vi slået ihjel. nej. Hvordan kan man release det her spil? Hvordan kan man tage penge for det her spil? Jeg forstår det ikke, mand. Jeg forstår det ikke. Det var muligvis den værste oplevelse, jeg nogensinde har haft som fugl, hvis vi skulle vurdere den her på fugleskalaen, som går fra 0 fugleklatter op til 5 fugleklatter, ikke? Hvor 5 fugleklatter, det bare betyder, at det er kongefuglespil, så vil jeg nok give den her 0 fugleklatter. Ja, det er virkelig skraldspil. Lad være med at købe det. Det får I ikke noget ud af. I hvert fald ikke deres nuværende tilstand. Wow. Ja. Giv lige videoen et like, hvis du også synes, det her spil fortjener 0 fugleklatter. Så kan det være, at vi ses i et spil, der måske fortjener lidt flere fugleklatter.